Jeg kom lige i tanke om, at jeg aldrig har filmet en roomtour til bloggen, og i dag der er lyset faktisk sådan okay herinde, selvom at vi er på den her årstid, så nu vil jeg lige udnytte det og filme lidt til jer. Vi starter lige herinde i stuen, hvor at vi jo har vores tv-hjørne med vores tv-skænk ud fra IKEA, hvor vi så har skåret sådan en træplade til og lagt henover for ligesom at give et lidt lækre finish, så det ikke bare ligner sådan en typisk IKEA-møbel. Så er der sofa-hjørnet her med det famøse blokkertæppe. Sofaen den er fra Sofakompagniet og er sådan en design selv sofa, hvor jeg har valgt sådan blot velurstof og så med den her karrigule velurpuff til. Så er der den grønne væg her, som jeg bare elsker, og som jeg faktisk også havde i den gamle lejlighed, hvor jeg så valgte at male den her også, da vi flyttede herned. Det er aloe vera fra Dyrup, og jeg synes bare, den er så dejlig rolig, og den passer til alt, og ja, jeg er virkelig glad for den. Der har vi også lige købt de her nye bogkasser fra Mogens Koch, som vi egentlig lang tid har drømt om, men bare ikke lige fået investeret i. Men nu er de her så. Jeg er virkelig glad for dem. Så er der lige hjørnet her med lænestolen, som vi nu også tit bare tager over til sofa-arrangementet. Med billedvæggen. Lidt svært at filme under lyset. Ja, så er der så køkkenet her, hvilket egentlig er meget pænt køkken, hvis man tænker på, at vi bor til leje. Det kunne da have været meget værre, tænker jeg. Ikke sådan mega meget skabsplads herover, men så er der heldigvis tidligere lejere har lavet sådan en ret god løsning herover med nogle ekstra skabe og skuffer og sådan noget, som lige giver lidt ekstra opbevaring. Så også herover vi har sådan en lille kaffe, hvad sådan noget, kaffespot, hvor vi lige kan stå og lave os en god kop kaffe. IKEA-hylden her, som jeg altid bliver spurgt om, hvorfra, men den er desværre udgået ude i IKEA. Men man kan garanteret være heldig på Den Blå Avis. Der ved jeg i hvert fald, der er mange, der sælger det. Det er også måske lidt til overpris, fordi den er så hyped. Selvom det jo bare er en hvid hylde. Her hænger vores madplan lige, som vi forsøger at få lavet hver uge med indkøbsliste. Og herover der har jeg lige hængt den her kalender op fra 2017. Her fra køkkenet, der er der udgang til altanen, som jo ikke er så spændende her om vinteren, men altså, og gårdhaven. Fra køkkenet, der er der så adgang ind til soveværelset. Og ja, nu må jeg ikke lige tage, at det her virkelig, jeg ved ikke, hvor grimt det er, men det passer bare ikke lige ind, det her sengetøj, men det er jo fordi, at jeg er ved at blive behandlet med sådan noget mod min hud, som bare ødelægger alt, det kommer i nærheden af, så jeg har bare taget noget gammelt sengetøj på, så det kan blive misfarvet. Her har jeg også malet en væg ind. Den er så lige noget mørkere end inde i stuen. Den hedder Palme fra Flygger. Den giver sådan lidt sådan hulestemning herinde, hvilket jeg meget godt kan lide. Og herover har jeg lige sådan en lille eller en stringhylde til min nipsesager, min smykker, min neglelakker og sådan noget. Den her palme, som jeg har mega svært ved at holde liv i. Så er der vores klædeskab, som godt lige måtte have været dobbelt så stort. Det er i hvert fald noget, vi skal have en gang, vi flytter, fordi at det er virkelig svært at holde orden i, når det altså bare ikke kan være der. Hvis vi lige skal hele vejen rundt, så kan I også lige få et kig ud på badeværelset, som ikke er så spændende, men nu tager vi den lige. Hvor jeg har stillet den her stålreol fra IKEA, som koster sådan under 100 kroner. Den er bare fantastisk til at lige få lidt ekstra opbevaring. Men ja, ellers er der altså ikke lige så meget spændende herude. Så jeg tror, at det var det. Det er jo ikke så meget at vise, når man bor i sådan en toværelses lejlighed, men nogle gange tror jeg, det kan være sjovt nok lige at se, hvordan altså lejligheden ligesom sådan er forbundet, og sådan, når I ser så mange billeder herfra, og der er i hvert fald mange, når de kommer her, så siger de, at de troede her var meget større, eller sådan, altså man kan godt have nogle andre sådan forventninger ud fra de billeder, man ser. Men nu har jeg i hvert fald lige fået sådan en lille indblik i, hvordan vi egentlig bor.